Velkommen til Debatopgør, hvor vi i aften går lige på og hårdt ind i spørgsmålet om store tilskud til multinationale selskaber for at bygge PTX og e-metanolanlæg i avancerede økonomier inden for de næste få år. Temaet er kort sagt, om samfundet bør give kraftige økonomiske gulerødder for at skaffe grønne brændstoffer til skibsfarten og tage ansvar for kommende generationer. I dag tager logikholdet den bekræftende side, mens følelseholdet udfordrer og siger nej. Logikholdet siger ja til tilskud, fordi de mener, at tempo, skala og dokumenteret effekt kræver klare incitamenter nu. Følelseholdet siger nej, fordi de frygter uretfærdighed, magtkoncentration og at regningen lander hos almindelige mennesker. Lad os holde tonen skarp, men respektfuld, for emnet er både teknisk og dybt menneskeligt. Bekræftende side får ordet til en åbnende fremlæggelse nu. Tak. Vores påstand er, at målrettet tilskud kan bringe prisen på grønne brændstoffer ned hurtigere end markedet alene, og at tidsgevinsten er afgørende for klimaet og for de unge, der arver vores beslutninger. Vi vil vise, at tilskud virker, når de er betinget, gennemsigtige og tidsbegrænsede, og at skibsfarten er det oplagte sted at starte på grund af høje udledninger og klare brændstofstandarder. Hvis vi vil have e-metanol i stor skala før 2030, så skal investorerne se forudsigelighed, og en rettidig top-up af offentlige midler udløser private milliarder. Når staten giver en krone i veludformede støtteordninger, følger der ofte flere kroner fra industrien, og det skaber læringskurver, der sænker omkostningerne for alle. Skibe sejler i årtier, så hvert år vi mister nu, låser vi fossile valg ind til 2040 og 2050, og det er dyrere både økonomisk og moralsk. Tilskud er ikke almisser, men en bro over det hul, der opstår, når ny teknologi er dyrere i starten, og broen kan bygges med krav om lokale jobs, åben data og dokumenteret CO2-reduktion. Vi foreslår udbud, hvor laveste støtte per sparet ton CO2 vinder, for det skaber konkurrence om effektivitet i stedet for lobbyisme om særfordele. Med kontrakter for forskelle kan det offentlige betale en del af prisskabet i de første år, hvorefter selskaberne står på egne ben, og skatteborgeren bevarer kontrollen. Det her handler ikke om at forkæle giganter, men om at få første fabrikker op at stå. For uden fabrikker får vi ingen forsyning, og uden forsyning får vi ingen omstilling af skibsfarten. Når forsyningen vokser, falder risikoen, bankerne låner billigere, og den næste bølge af projekter behøver mindre eller slet ingen støtte. Alternativet til klog støtte er ikke magisk innovation, men tomme havne og endnu et tabt årti. Vi vil også fremhæve, at tilskud kan målrettes til at fremme sikkerhed, naturhensyn og lokal accept med krav om støjgrænser, vandforbrug og klimaaftryk i hele kæden. Samtidig kan regeringer indføre stopklodser mod profit uden leverance, så ingen får penge uden målbare resultater, og sanktioner udløses automatisk ved svigt. Det er i øvrigt billigere at bygge industri end at betale for klimaskader, så økonomisk fornuft og etikken peger samme vej. Derfor siger vi ja til kloge, målrettede og midlertidige tilskud, fordi tiden er knap, og fremtiden koster mere, hvis vi tøver. Tak til den bekræftende side for en stram linje med både prislogik og tidsargument, og nu beder jeg den afkræftende side fremlægge jeres indvendinger. Vi siger nej, fordi store tilskud til multinationale selskaber flytter magt fra borgere til bestyrelseslokaler, og den slags skaber mistillid og vrede, som ingen klimamålsætning overlever. Når man lover milliarder til giganter, føler små virksomheder og lokalsamfund sig overset, og det splitter i stedet for at samle om en grøn retning. Vi er trætte af at høre ordet midlertidig, for midlertidige ordninger har det med at blive permanente, mens regningen vokser og leverancerne skrumper. Folk kan ikke betale varmeregningen med løfter om læringskurver, og når priserne på strøm svinger, ender usikkerheden hos helt almindelige familier. Vi ser også risikoen for grønne facadeprojekter, hvor pressen får pæne billeder, mens lokalmiljøet får støj, lugt og lastbiler døgnet rundt. Hvis vi vil have accept, skal vi starte nedefra med energifællesskaber, lokale kooperativer og støtte til dem, der bærer byrden i hverdagen. Når staten stiller sig som bank for koncerner, forsvinder sulten efter at tænke nyt, og innovation bliver til formularer og konsulenter. Vi vil hellere bruge pengene på uddannelse, håndværk, elnet og varmebesparelser, der mærkes i alle hjem, for det skaber tryghed og grønt aftryk i samme bevægelse. Det er ikke mod fremtiden at sige nej, det er at sige ja til en retfærdig vej, hvor de stærkeste ikke også får den største skefuld. Vi kan stille krav uden at betale for gildet, for regulering, standarder og kvoter kan tvinge udledninger ned uden at lægge skatten på hjertet af dem, der kæmper med hverdagen. Hvis et projekt virkelig er så godt, som PowerPoint siger, så burde kapitalen stå i kø, uden at vi først åbner statskassen.
Og når noget går galt, er det ikke koncernchefen, der står i supermarkedet og vender hver en krone. Det er naboen, pædagogen og pensionisten. Derfor siger vi nej til store tilskud og ja til en model, hvor rettigheder følger ansvar og hvor gevinster deles bredt i stedet for at centreres. Vi ønsker grøn omstilling med sjæl, nærhed og medborgerskab, ikke en teknokratisk genvej, der føles som at blive kørt over. Tak for den afkræftende fremlæggelse, der sætter ord på bekymringer om retfærdighed, hverdagsøkonomi og lokalt ejerskab. Vi går nu videre og holder tempoet højt, og publikum kan allerede mærke, at dette bliver en heftig dyst. Lad mig kort svare, at vores model binder støtte til verificerede leverancer, så ingen får penge for luft, og det beskytter borgernes tillid. Og vi gentager, at støtteordningerne er trappemodeller med klare stopdatoer, for målet er at gøre os selv overflødige, ikke uundværlige. Vi hører ordene, men vi mærker historien, og historien siger, at magten altid finder sprækker. Hvis vi endelig skal åbne kassen, så lad første krone gå til dem, der betaler prisen i nabolaget, og først derefter til stålet i hegnet. Tak for de skarpe replikker, og med det er åbningsrunden fuldendt, så vi kan dykke ned i krydsforhør og konkrete vilkår i næste omgang. Bekræftende side. Scenen er jeres til et fokuseret angreb. Når vi ser på skibsfarten, er e-metanol et af de få realistiske grønne brændstoffer, der kan skaleres hurtigt, hvis vi udløser investeringer med smarte tilskud. Uden tidlige fabriksprojekter låser vi os til fossile brændstoffer i hele flådens levetid, og det er et løftebrev på gæld til de unge. Tilskud kan bindes til klare milepæle, så skattepengene følger leverancen og ikke powerpointen. Det er almindelig sund fornuft at bridge prisskabet i startfasen, for læringskurver gør resten, når volumen først ruller. Hvis vi vil undgå importafhængighed af gråt brændstof, må vi hjælpe den første bølge i gang herhjemme. Tak, og nu får den afkræftende side mulighed for et kort forsvar. Vi forsvarer borgernes tillid ved at sige, at store checks til koncerner er den hurtigste vej til mistro, ikke til grøn omstilling. Når pengene centraliseres, forsvinder følelsen af medejerskab, og uden medejerskab får vi modstand i hverdagen. Hvis forslaget var virkelig solidt, ville kapitalen banke på døren uden at kræve staten som værge. Afkræftende side får nu et offensivt stikord. Vi angriber ideen om, at hastværk med tilskud af klogskab, for de samme midler kunne isolere tusindvis af hjem og sænke regninger i morgen. Når regningen lander, er det ikke direktøren, der klipper kuponerne, men pædagogen, der klipper i husholdningen. At kalde det en bro er pænt, men broer kan også føre lige ind i et hul, hvis der ikke er bæring under. Bekræftende side. En kort, defensiv replik. Det er netop derfor, vi foreslår resultatbaserede kontrakter, hvor hver udbetaling kræver verificeret produktion og dokumenterede CO2-besparelser. Hjemmeisolering og PTX er ikke modsætninger, for klimatiden kræver både energieffektivitet og nye brændstoffer til sektorer, der ikke kan elektrificeres direkte. Afkræftende side. Tomandsangreb med leder og støtte. Som leder af indlægget spørger jeg, hvorfor et lokalsamfund skal bære støj, tung trafik og risiko, mens gevinsten bogføres i en anden tidszone. Som støtte peger jeg på, at kompensationsfonde ofte er små plaster på store sår, og at beslutninger træffes, før borgerne vågner. Hvis der endelig gives tilskud, må de være bundet til lokal medbestemmelse, åbenhed og ret til at stoppe projekter ved brud. Og når der tales om jobs, bør vi sikre uddannelse og lærlingepladser til unge i området, ikke fly-in, fly-out-kontrakter. Tak, vi styrer tiden og giver nu ordet til den bekræftende side for et tomandsangreb. Som leder viser jeg, at konkurrencestyret udbud om laveste støtte per ton CO2 klipper vingerne på særinteresser og belønner effektivitet. Belønner effektivitet. Som støtte fremhæver jeg, at kontrakter for forskel kan være trappet ned over 5 år, så markedet gradvist overtager prisspændet. Krav om lokal forankring, miljøgrænser og åben data kan skrives ind, så borgerne ser og ejer fremskridtet. Vi kan desuden indføre ombytningsret, hvor projekter overtages af andre aktører ved svigt, så forsyningen ikke dør med den første entreprenør. Tiden tak, og nu beder jeg den afkræftende side levere et forsvar med 2 roller. Som svarperson siger jeg, at åben data og smukke udbud ikke afhjælper magtubalancen, når den daglige oplevelse er sirener klokken 3 om natten. Som dem, der stiller modspørgsmålet, spørger jeg, om I tør garantere, at ingen huslejer stiger og ingen elpriser hopper, når projekterne suger kapacitet ud af nettet. Vi vil have garantier for loft over regninger, ikke blot løfter om læringseffekter.
Og hvis I ikke kan give loft, vil I så i det mindste give forrang til energifællesskaber i samme region. Bekræftende side, et defensivt svar for 2 stemmer. Som svarperson understreger jeg, at elpriser kan skærmes med kapacitetsaftaler og netudbygning finansieret af projektbidrag, så lokalsamfundet ikke bærer byrden. Som den, der peger på svagheder, noterer jeg, at modparten lover retfærdighed uden en opskrift, mens vores model netop indbygger kompensation, jobs og målbar effekt. Vi accepterer loft over lokale regninger som kontraktvilkår, fordi social accept er en produktionsfaktor. Og vi foreslår prioriterede tilslutningsregler, så energifællesskaber kobles på før storskalaprojekter. Vi vender os nu mod juryen for en mellemstatus og beder om klare, korte observationer. Lige nu hælder jeg mod den bekræftende side, fordi de har konkretiseret styringsværktøjer, men jeg ser en svaghed i, at de undervurderer følelsens betydning for lokalt ejerskab. Den afkræftende side har en stærk menneskelig resonans og et vigtigt fokus på hverdagens økonomi, men de mangler en skarp plan for at levere grønne brændstoffer i tide. Bliv ved, for begge hold kan stadig vinde publikums hjerter, hvis hoved og hjerte får samme beat. Jeg støtter for nu den afkræftende side, fordi de udfordrer magt og æstetik i industrien, men jeg ser som svaghed, at de bliver diffuse om alternativer til skibenes brændstof. Den bekræftende side har form og struktur, men må vise mere fantasi i, hvordan kunst, byrum og krop påvirkes af de nye anlæg. Giv os næste runde med nye farver, nye billeder og nye fakta, for scenen er stor nok til helhed. Foreløbigt hælder jeg mod den bekræftende side, fordi de har en hånd på økonomien og en på tidslinjen, men deres akilleshæl er risikoen for overoptimisme. Den afkræftende side rammer retfærdighedsnerven, men uden en logistikplan for skibsfarten virker det mere som en protest end en løsning. Hold begge to retning og disciplin, for dommen falder først, når vi har set jer under pres. Anden runde begynder, og jeg forventer nye vinkler, så den afkræftende side får første stik. Mit angreb handler om tidens smag, for når man skubber milliarder i en teknologi, kvæler man mangfoldigheden og gør fremtiden smallere. Hvis vi virkelig vil have innovation, skal penge spredes tyndt, men bredt, så vilde idéer også kan spire, før de trampes ned af de tunge støvler. Bekræftende side, et kort forsvar. Diversitet i teknologi er god, men skibe sejler på skema, og vi kan ikke tanke drømme, så vi skal støtte det, der kan levere i stor skala nu. Bekræftende side bliver ved roret til et offensivt indspark. Mit angreb er enkelt, for hver dag uden e-brændstoffer øger omkostningen ved at nå 2030-målene, og vi betaler dobbelt senere, hvis vi sparer nu. Afkræftende side, et defensivt svar. Vi forsvarer, at tempo uden tillid er tom fremdrift, og at en billigere vej er at spare energi, udvide tog og skifte vaner, før vi bygger fabrikker på marken. Bekræftende side, tomandsangreb. Som leder siger jeg, at transportvaner ændrer sig for langsomt til at klare målene alene, og at industriprojekter med målbare krav giver sikker forsyning. Som støtte tilføjer jeg, at Open Audit og borgerråd kan kobles direkte til udbetalingsnøgler, så borgernes stemme bogstaveligt talt låser pengene op. Vi foreslår en national måler, hvor hver liter e-brændstof spores, så bluff ikke kan skjules. Når gennemsigtigheden er total, bliver legitimitet ikke en eftertanke, men en forudsætning. Afkræftende side, tomandsangreb svarende. Som leder angriber jeg, at I vil løse tillid med dashboards, men mennesker læser ikke dashboards, de læser nattesøvnen i egne hjem. Som støtte siger jeg, at I ikke har vist, hvordan I forhindrer, at kommuner byder over hinanden med skattekroner for at lokke projekter til. Hvis I vil have legitimitet, må der være nationale værn mod kapløb mod bunden. Og I må indrømme, at når stålet ruster, er det stadig os, der betaler for at skrue det ned igen. Bekræftende side, 2 stemmers forsvar med et stik af modspørgsmål. Som svarperson siger jeg, at vi lægger lofter på lokal medfinansiering og fordeler projekter efter objektive kriterier, så kapløbet standses ved startlinjen. Som modspørger spørger jeg, om afkræftende side faktisk accepterer, at skibsfarten kræver et molekylært brændstof, eller om de vil gamble på, at adfærd alene løser det. Når vi forpligter virksomheder til at stille dekommissioneringsgarantier, bliver rust ikke fælleseje. Og når vi binder støtte til netudbygning, bliver systemet stærkere for alle, ikke svagere. Afkræftende side, afsluttende forsvar, for runden med 2 roller.
Som svarperson siger jeg, at vi kan acceptere mål for skibsfarten, men vi vil målrette penge til kooperative ejerskaber, så magten deles. Som den, der peger på svagheder, noterer jeg, at jeres model stadig kan efterlade lokalsamfund i tvivl om støj, transport og vandforbrug, og tvivl er dyrt i længden. Hvis staten endelig betaler, bør staten også eje en andel og få udbytte tilbage, ikke kun risiko. Ellers kalder man det overgang, men det føles som overgivelse. Bekræftende side får igen ordet for et skarpt stik. Vi kan godt åbne for offentligt medejerskab i første bølge, for det sænker kapitalkravet, deler gevinster og løfter tilliden. Afkræftende side. En kort respons, før vi går mod krydsfeltet. Det svarer vi på ved at kræve, at alle projekter skal tilbyde borgeraktier til fast lav kurs, for uden lokal ejerskab er tonen stadig hul. Bekræftende side. Et præcist svar. Borgeraktier kan kombineres med garantier mod kursmanipulation og med prioriteret udbytte til nærområdet, så værdien ikke fordamper. Vi skifter spor igen og giver den afkræftende side en ny angrebschance i denne runde. Mit angreb er, at I undervurderer vand og areal, for PTX sluger plads og ressourcer, og naturen har ikke en kundeservice, man kan ringe til. Hvad gør I, når tørre somre rammer produktionen og lokalt landbrug samtidig skriger på vand? Bekræftende forsvar. Kort og konkret. Vi foreslår vandlofter, recirkulation og placering i industrizoner med adgang til renset spildevand, så konkurrencen om drikkevand minimeres. Bekræftende side fortsætter med et offensivt punkt. Vi angriber afvisningen af skala ved at vise, at uden volumen kan vi ikke få internationale standarder, og uden standarder bliver markedet et lotteri. Afkræftende svar. Vi svarer, at standarder kan udvikles parallelt med pilotprojekter, og at gigantprojekter ikke er den eneste vej til legitime regler. Bekræftende side. Giv os et to-mandsangreb. Som leder siger jeg, at vi binder hvert projekt til en naturpositiv plan med biodiversitetsmål, så areal ikke bare forbruges, men forbedres. Som støtte lægger jeg til, at vi introducerer lokalsamfundsdividende, hvor en procentdel af omsætningen automatisk udbetales til nærområdet. Når naturen og naboen tælles med i regnestykket, stiger legitimiteten i stedet for at synke. Så bliver grøn industri en nabo, man hilser på, ikke en gæst, man frygter. Afkræftende side. To-mandsangreb nu. Som leder udfordrer jeg, at lokalsamfundsdividende ofte bliver småpenge i forhold til generne, og at uligheden øges, når stærke aktører shopper kommuner. Som støtte spørger jeg, om I kan garantere, at der ikke opstår et A- og B-Danmark, hvor nogen får job og andre får støj. Vi vil have et nationalt fordelingsprincip, der først sender projekter derhen, hvor de faktisk ønskes, og ikke der, hvor PR'en er bedst. Og vi vil have mulighed for lokal veto, når løfter og virkelighed glider fra hinanden. Bekræftende side. To stemmers forsvar med svar og modspørgsmål. Som svarperson accepterer jeg et fordelingsprincip med demokratiske afstemninger, og projekter må kun sættes i gang, hvor lokal opbakning er dokumenteret over en klar tærskel. Som modspørger spørger jeg, om afkræftende side vil acceptere, at et lokal ja også giver forrang i statsstøtte, for respekt må gå begge veje. Når opbakningen er reel, kommer også stabiliteten i drift, og det er billigere for alle. Uden stabilitet kan ingen finansiering stå distancen, hverken offentlig eller privat. Afkræftende side. Afsluttende forsvar med to roller. Som svarperson siger jeg, at vi kan leve med forrang ved lokal ja, hvis borgerne får reel økonomisk andel og ret til årlig genforhandling. Som den, der peger på svagheder, bemærker jeg, at jeres model stadig kræver embedsværk og kontrol, som kan sluge gevinsterne i papirarbejde. Og når papirerne vokser, vokser også afstanden mellem projekt og menneske. Det er svært at klappe af en pdf, når man ikke kan sove for larmen. Vi holder kursen og går tilbage til den bekræftende side for endnu et skarpt angreb. Et sidste offensivt punkt er, at vores kontraktmodel er netop designet til at være automatisk, digital og simpel, så pengestrømme styres af data og ikke af skøn. Afkræftende side. En kort replik. Simpelt for systemet kan stadig være kompliceret for naboen, og enkelhed mærkes først, når hverdagen også bliver lettere. Bekræftende side. Afrund med et forsvar i en stemme. Derfor binder vi støtte til konkrete lettelser i nærområdet, som billigere el, bedre busdrift og grønne byrum, for klimaprojekter skal også føles som fremskridt.
Vi nærmer os et skifte, og jeg giver den afkræftende side et sidste angreb i denne sekvens. Mit sidste angreb er, at de stadig sætter håbet på virksomheder, der har som pligt at tjene profit, mens vores pligt er at tjene mennesker. Bekræftende forsvar, præcist og kort. Derfor bruger vi demokratiet til at definere rammerne og markedet til at levere inden for dem, for pligter skal balanceres, ikke modstilles. Vi lukker runden her og forbereder os på krydsforhør i næste akt, hvor nye detaljer og konkrete eksempler vil få plads. Inden vi går til slutspurten, spørger jeg begge hold, om der er nye vinkler, løse ender eller det sidste ord, I ikke har fået sagt. Ja, vi vil gerne tydeliggøre, at vores model gør støtte betinget af præcis levering, målbar CO2-reduktion og stærke lokale garantier. Vi vil gerne føje til, at retfærdighed ikke kan outsources til kontrakter, for retfærdighed begynder med fordeling af magt og stemmer. Så åbner vi for fri debat med skarpe, men korte indlæg, og I taler på skift uden at gå efter personen. Hvis vi ikke bygger skalaen nu, bliver vi prisgidsler i 2030, og det er hverken klogt eller retfærdigt. Hvis I løfter skala med skattekroner, løfter I også skyggen over lokalsamfundene, og det er hverken trygt eller bæredygtigt. Tryghed skabes, når naboen får reelle rettigheder, gennemsigtighed og forrang til afkast, og det er præcis det, vi foreslår. Tryghed skabes, når mennesker føler sig hørt, og ikke når de får adgang til flere pdf'er og pressede tidsplaner. Vi tilbyder også borgerråd med vetoret over milepæle, så legitim drift er indbygget i økonomien. Borgerråd uden reelt valg mellem at sige nej og få samme investering i andet grønt bliver en pæn kulisse. Derfor kobler vi altid et lokalt ja med pakker for elnet, varmebesparelser og transport, så borgerne mærker forbedringer. Pakker lyder godt, men budgetter er endelige, og når fabrikken kommer først, kommer menneskene ofte sidst. Det er netop grunden til, at udbetalingsnøgler knyttes til lokale gevinster, før næste rate frigives. Det forudsætter, at nogen tør holde igen, når pres og løfter står i kø, og historien viser, at modet tit mangler. Automatiske regler fjerner netop den politiske fristelse, for pengene flyder kun, når data viser resultater. Automatik fjerner ikke magtubalancer, for scripts bestemmer stadig ikke sireners lydstyrke eller lastbilers ruter om natten. Derfor kræver vi støjlofter, ruteplaner og sanktionsret for byen, så hverdagen beskyttes først. Loftet er fint på papir, men når ventiler væser i regnvejr, er det stadig naboens søvn, der forsvinder. Og når skibe tanker e-metanol i stedet for olie, er det verdens luft, der får en chance, og det er også naboens søvn i den lange ende. Vi vil ikke købe en fremtid for alle med nattero fra nogle få, for fælles mål kræver fælles metoder. Fælles metode er netop at fordele både ansvar og udbytte, og det kan skrives i lov og kontrakt. Lov uden lokal tillid er skyggeteater, og skyggen bliver længst der, hvor rådet føler sig overkørt. Derfor foreslår vi, at et lokalt ja kan trækkes tilbage, hvis lovede forbedringer udebliver i et år. Hvis man hele tiden tror med at trække stikket, bygger man heller ikke tillid, og projekter bliver evige pilotforsøg. Så fastsætter vi klare tidspunkter for evaluering, hvor både kommune og naboer har stemmer, der vejer tungt. Tunge stemmer kræver tydelige lommer, og når folk har tomme lommer, vægter tvivlen altid tungest. Vi foreslår lokal dividende per produceret liter, så økonomien clearer i samme takt som produktionen. Man kan ikke putte lyd i en dividende, og man kan ikke putte fred i en check, når tankvogne rammer bombene kl. 4. Man kan derimod sænke frekvensen af transporter via rør- og havneplacering med klog logistik. Logistikken bliver klog for den, der tegner kortet, og tung for den, der bor ved slusen. Hvis vi flytter mest muligt til sø og rør, letter vi trykket på vejene og minimerer natlig trafik. Hvis, og imens ligger I skinnerne, mens toget kører, og det hedder risiko hos naboen. Risikoen bør prissættes til straffegebyr og afbrudsgarantier, så adfærd følger ansvar. Garantier gror ikke træer, og de dulmer ikke en ødelagt sommer, når støjen bliver sæsonens soundtrack. Derfor binder vi biodiversitetsmål til hver eneste byggetab med udbetalingsstop ved svigt. Mål og stop er kun stærke, hvis nogen tør trykke på knappen, når det gør ondt, og modet er ikke altid til stede. Modet kan institutionaliseres med uafhængige tilsyn, der ikke måles på output, men på regelefterlevelse. Tilsyn føles tit som en fremmed myndighed, og fremmede myndigheder har sjældent nøglen til køkkenhaven.
Derfor skal nærdemokrati og tilsyn hænge sammen, så den lokale nøgle åbner samme dør som den nationale. Den dør står kun på klem, hvis sproget er menneskeligt, og tempoet er menneskeligt, og det er sjældent i industriprojekter. Tempoet er menneskeligt, når klimaet er menneskeligt, og klimaet måles i hedebølger, storme og oversvømmelser. Klimasprog uden klassebevidsthed er høflig forglemmelse, for ulighed er også en orkan. Ulighed dæmpes, når regninger skærmes. Jobs prioriteres lokalt, og gevinster deles automatisk. Ulighed vokser, når staten siger, at nu kommer frelsen, og så kommer hegnet. Hegnet kan også være et værn mod afmagt, hvis hegnet rummer stier og krav om åbne arealer. Et hegn med en sti er stadig et hegn, og et løfte med en stjerne er stadig et forbehold. Tak. Vi sætter et punktum for fri debat og vender os mod de afsluttende indlæg, og jeg beder den bekræftende side levere deres afsluttende case. Som den, der ordner fakta, understreger jeg, at skibsfarten behøver molekylære brændstoffer, at e-metanol kan skaleres, og at læringskurver kræver tidlige fabrikker. Vi har fremlagt kontrakter for forskel, udbud efter laveste støtte per ton CO2, dekommissioneringsgarantier og lofter over lokal medfinansiering. Vi har foreslået støjlofter, vandlofter, rør- og havnelogistik, samt direkte lokal dividende og borgeraktier med beskyttelse mod kursmanipulation. Vi har bundet alt til automatiske udbetalingsnøgler, hvor data og lokale afstemninger låser op for næste rate. Som den, der vil overbevise juryen, siger jeg, at dette er en ramme, hvor ansvar og tempo går hånd i hånd, og hvor retfærdighed ikke er en efterskrift, men en forudsætning. I kan belønne en model, der kan skaleres, måles og standses, hvis løfter brydes, og som samtidig sender mærkbare goder til naboen før næste udbetaling. Når verden banker på havnen, skal vores svar være klart, kontrollerbart og menneskeligt, og det er præcis det, vi lægger på bordet. Tak, og nu beder jeg den afkræftende side om jeres afsluttende indlæg. Som den, der ordner fakta, siger jeg, at store tilskud til multinationale selskaber risikerer magtkoncentration, lokal pres, højere regninger og skæv fordeling af både gener og gevinster. Vi har peget på alternativer som energifællesskaber, besparelser, 2 pilotprojekter og bredere støtte til mangfoldig innovation, uden at binde milliarder til få hænder. Vi har fremhævet krav om lokal veto, fordeling efter efterspurgt placering, borgeraktier, loft over regninger og klare nationale værn mod kommunalt kapløb. Vi har insisteret på tempo med tillid, ikke tempo med tvivl. Som den, der vil vinde juryens hjerte, siger jeg, at grøn omstilling skal mærkes som lindring og ikke som et nyt pres, og at mennesker først, procedurer siden er den rigtige rækkefølge. I kan belønne et kompas, der peger mod lighed, nærhed og ægte medejerskab, og som ikke gør klimadagsordenen afhængig af direktionsgangen. Vi takker for de klare afrundinger, og jeg vender mig til vores dommerpanel for en mellemstatus, der nu også rummer jeres endelige dom. Jeg ryster rosegrenen over begge hold, for I har blandet puls med præcision. Men min stemme går til den bekræftende side, fordi deres værktøjskasse er eksekverbar og socialt betinget. Jeg motiverer med, at automatiske udbetalinger, lokale dividender og klare lofter giver kunstnerisk plads til hverdagen, så rytmen kan blive bæredygtig. Jeg kaster konfetti over begge hold for mod og fantasi, men min stemme går til den afkræftende side, fordi de fastholder kroppens erfaring og byens æstetik som første præmis. Jeg motiverer med, at uden nærhed og ret til at stoppe er musikstykket falsk, uanset hvor smukke akkorderne i et dashboard kan se ud. Jeg løfter hatten for disciplin og detaljer hos begge, men min stemme går til den bekræftende side, fordi de har sat skib i vandet, sat mål på lasten og en redningsvest på naboen. Jeg motiverer med, at tidslinjen, sikkerhedsnettene og de økonomiske hegnspæle tilsammen udgør et ansvarligt skema for drift. Med 2 stemmer mod 1 vender den bekræftende side, og vi ønsker logikholdet tillykke med sejren. Tak for tilliden, og tak til modholdet for at minde os om, at legitimitet er brændstof på linje med metanol. Vi er glade for, at en model med tydelige rettigheder til naboerne kan bære både fart og fairness. Vi gratulerer modstanderne, og vi håber, at de stærkeste brikker i deres model bliver lov før pæne ord. Vi tager nederlaget som drivkraft, for klimakampen kræver også stemmer, der passer på dem, der bor nærmest hegnet. En varm tak til begge hold for en fair og flammende dyst, og en stor tak til vores dommer for skarpe øjne og åbne ører. Kære publikum, tak fordi I fulgte med helt til slut, og hvis I kunne lide det, så giv et like, abonner på kanalen og smid en kommentar.
Hvis I vil støtte et debatopgør, så brug QR-koden nederst til højre på videoen eller linket i beskrivelsen for at donere. I beskrivelsen finder I også links til helt andre serier fra kanalen, som I måske vil synes om. Tak for i aften, og vi glæder os til at se jer igen i næste udsendelse.